Hej. Nu sidder vi ved Kuno her, som der har valpe. Hun har tre valpe, og hun fik egentlig 7. Så først så tog vi de første 3 fra, fordi de var faktisk noget små. Så efter 14 dage, så var der en af valpene, som der faktisk ikke voksede lige så meget som de andre. Så den valgte vi faktisk også at tage fra. Og det gør nu, at hun har bare den rigtige energi til at give de 3 sidste valpe her en masse godt mælk. Kuno, det er så roligt. Og når hun kan det, så får vi også nogle gode valpe. Det lyder måske lidt hårdt, at vi fjerner 3, men det er faktisk fordi, vi gerne vil beholde det bedste af det bedste. Så de svage hunde, de bliver simpelthen sorteret fra, og det er også derfor, at vi i Grønland har de her stærke hunde, der kan holde til så meget, fordi det svageste led er igennem generationer blevet sorteret fra, og det skal vi blive ved med at gøre, fordi det er en del af det arbejde, at der ligger i at have hunden. Så derfor, det er lidt hårdt i starten, men det er noget, at der er nødvendigt for os i Grønland, for at vi kan have nogle hunde, der kan ligge ude på isen i store snestorme eller minus 40 grader osv. Det skal de altså bare kan holde til, så kan det ikke nytte noget, at vi har en masse svage hunde, at der ikke kan. For det kan lige pludselig komme an på liv og død. Hvis vi slår os derude og har brug for at komme hurtigt hjem, så skal hunden altså bare kan arbejde.